Vi er på Lundsgaard Gods, og vi er midt i vores 10-års jubilæumsfestival med temaet tid. Og der er totalt intens stemning med prøver, koncerter, publikum, der er over det hele, og forudsete og uforudsete ting, der sker hele tiden. Altså, jeg må sige, at jeg går rett og slett fra højdepunkt til højdepunkt. Tilbringe god tid med ens venner, og så bare høre noget god musik. Ligesom kunne få fordybe sig lidt også på nogle andre måder, end bare hænger ud. It sounds fantastic. Good morning. Mig? Ja, altså ikke det her stykke. Men sidste år, der spillede vi Brahms kvartet C-mol med Maxim og André. Go is more important than melody. Yeah. Yeah? Yeah. Yeah, and I think the expression will be even more if we trust the movement. I år har vi, og sidste år var der også den her gamle, store legende, Elisabeth Leonskaya, og hun kommer ligesom med en hel bagage fra en historisk bagage og viden og forhold til nogle af de værker, der bliver spillet her, og vi sidder jo alle sammen bare målløse over den pondus, hun kommer ind med, og vi er alle sammen åbne over for at gøre det på den her anderledes måde. Det er en oplevelse på den måde at spille med sådan en type, sådan en personlighed. Man kommt hier an, ich bin schon zum zweiten Mal, und schon vom ersten Anblick natürlich die Natur vor allem, also das Meer, das ich sehr liebe, dieser nordische Himmel mit Wolken. Aber das wäre noch alles gar nichts, wenn nicht die Musik mit Musikern, so wie dieses Trio Con Brio Kopenhagen das gemacht hätte. Dieses kleines Festival, man ist wirklich musiktrunken. Hier in dieser kurzen Zeit unglaublich viele Werke, wichtige und nicht wichtige, werden gespielt. Ich würde sogar sagen, was hier fehlt. Hier fehlt die Routine. Das ist nicht da, Gott sei Dank. Publikum her, de er ligesom en del af familien over 4 dage, og de er meget sådan modtagelige over for alle de tiltag, vi har, alle de idéer, vi kommer med. Og de oplever det ligesom, at de er simpelthen en del af koncert og festival, og ligesom vi er i en boble sammen med publikum og musikere. At gå på en musikfestival som Lundsgaard giver en helt anden fordybelse i musikken sammenlignet med at gå til enkeltstående koncerter. Det kan være sig symfoniorkesterkoncerter eller kammermusikkoncerter. Den anden del, som det giver at være på en kammermusikfestival, det er, at det giver en helt anden adgang til musikerne. De optræder i meget mere uformelle rammer, og man er tættere på hinanden, fordi man bor i det samme område. Og så har trioen valgt en meget holistisk tilgang også for deres festival, sådan som jeg oplever det. Nemlig at man taler om musikken, man har mulighed for at komme til talks, hvor musikerne fortæller om deres inspirationer og deres tanker omkring det at være udøvende kunstner. Den holistiske tankegang, den ses også i, hvad de inddrager af kunstarter. De har et næsten fast samarbejde nu med Søren Sætter Lassen, så man får litteratur ind. De har et samarbejde med A-kassen, så man får kunstværker ind.
De har i år en danser med, de har tidligere år haft en operasanger med, så det er altid spændende at komme næste år og tænke, hvad har de nu fundet på? Det er jo den stemning, der er. Altså, så løber hundene rundt, og så leger børnene, og der banker på ruden, og altså, det er sådan afslappende. Ja. Der er ingen grund til ikke at komme igen. I løbet af festivalen, der opstår der sådan en ret unik fortrolighed blandt alle, men måske især blandt musikerne. Det er som om lige pludselig, at man har været sammen i en lille uge, man har musiceret sammen, og når man musicerer sammen, så sidder man jo helt ude på kanten af stolen, så man kommer meget, meget tæt på hinanden. Og her i slutningen af festivalen, simpelthen altså sådan en hjertelig og en positiv ånd, som simpelthen er noget af det mest inspirerende for at skabe musik sammen. Og det er sådan noget, som man kun kan gøre, hvis man er et sted sammen, og næsten jo glemmer resten af verden i den her korte periode. Og så er man her. Når man så igen forlader stedet, så tager man det med sig i ens videre rejse fremover. Vertrauen und Respekt. Und man wird sofort irgendwie schon am zweiten Tag ist man wie eine Familie. Heute ist zum Beispiel also der 4. Tag, der letzte, und es ist sogar ein komisches Gefühl, dass man schon nach Hause fährt. Wieso? Man ist schon eine Familie geworden.